Ja, Kim, så sidder vi her jo igen, og vi er kommet helt frem til episode 22. Og sidst vi snakkede noget omkring forudsigelser, Kim, og pay-per-views, eller undskyld, nu er jeg fanget af den der gamle tankegang igen, premium live events, der var der jo noget med, at det gik jo ikke synderligt godt for dig. Så jeg tænker, at vi prøver at gøre det lidt anderledes den her gang, Kim. Hvad tænker du om det? Det er fint for mig. Det er fint for dig? Ja, jeg siger jo gerne, altså jeg indrømmer jo gerne, hvis jeg er tabt, så er det fair nok. Altså, så, ja. Men altså, man kan, det er jo også godt at gøre et comeback, og så bliver det. Jamen det er jo også det, jeg tænker på, at du ligesom skal have muligheden for at komme tilbage på sporet. Tilbage på med din store wrestling-viden, så vi ligesom kan sprede det, og du ligesom kan få lov til at lave et comeback. Men inden vi kaster os over Extreme Rules Premium Live Event, så skal vi jo kigge lidt på siden sidst, Kim, som jo er vores faste punkt, hvor du fortæller lidt om, hvad der rører sig i DPW og ellers i wrestlingverdenen. For det er jo noget med, at du også skal på rejse her på et tidspunkt, går rygterne på. Men skal vi ikke tage DPW først, Kim? Lad os høre lidt om, hvad der sker der. Jamen, det nyeste, det er jo så, at vi lige blev kontaktet. Vi har fået hele den her IDAS, wrestling, vi er nede inde i Tivoli i Aarhus. Så vi havde lige fået en dag mere på, faktisk, som en generalprøve, de holder for en flok, influencers. Og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad influencers er, men det skulle være meget sjovt, eller meget vigtigt i hvert fald for, siger de, at vi kommer og laver noget der også. Så vi har lige fået en dag mere på, end vi havde regnet med. Så det er lige et show mere i oktober. Så vi kommer op på at have 23 begivenheder, eller 23, hvad skal man sige, shows i oktober. Det synes jeg, det er ret godt klart, hvis vi kan komme igennem alt det. Jamen, det er det jo også, Kim, men det er jo også lidt extreme, det I skal derinde. Men for lige at vende tilbage, nu kunne jeg jo høre, at du var lidt i tvivl om, hvad det der influencers er. Og det er jo dem, der poster alt muligt og ligesom har en vis gennemslagskraft og kan have fat i et vis segment på Instagram. Men nu skal vi ikke til at sidde og trætte alle vores lyttere med Instagram, influencers og alt muligt andet. Fordi det show, I skal lave i Tivoli, det kunne jo godt afspejle lidt af det, vi også skal snakke om i dag. Det er jo lidt extreme, det er jo lidt vildt, og det er jo lidt anderledes. Det må man sige. Men er der ellers noget, Kim, der rører sig lidt i andedammen hos DPW, eller for så vidt angår din egen karriere, rent wrestling-mæssigt? Jamen altså, selvfølgelig er der jo min karriere, skal jo åbenbart spille her 15. november i Randers, så det bliver jo også spændende. Det har jeg ikke prøvet før, tror jeg faktisk. Jeg har efterhånden haft en del sådan kampe, hvor folk har sat deres karriere på spil, men så er der som regel kun været én, der har haft karrieren på spil i kampen. Den her, der er det helt sikkert en af os, som siger, ryger ud til højre og siger farvel til dansk pro-wrestling. Så det er jo så enten mig eller Johnny Casanova. Det er jo nok de to, hvad det er efterhånden. Det er vel også to, der har været der længst tid snart i dansk pro-wrestling. Så det er jo to. Der ryger noget erfaring på en eller anden måde den 5. november i Randers i hvert fald. Det bliver jo lidt vemodigt et eller andet sted. Ja, i hvert fald hvis det er mig. Jeg har ikke så meget imod det, hvis det er Johnny. Så. Nej, men det er jo også, der går jo nogle rygter om, at Johnny Casanova er begyndt at træne lidt, har jeg jo set via nogle opslag. Hvad er det, noget du kan bekræfte, eller hvad ligger der i det? Er det fordi, han er ved at være lidt skræmt over, at han skal møde dig? Ja, men jeg ved det ikke. Altså, så vil jeg nok sige, så er det nok for sent at prøve at begynde nu, ikke? Så han skal da have lov til at gøre det, han har lyst til. Ja. Jeg tyver på det nok i hvert fald. Jamen, det er jo heller ikke for sjov, at du er Danmarks hårdeste wrestler. Så det er jo noget af en betonblok. Jeg synes selvfølgelig, det er lidt synd, eller lidt snyd, at han får kampen i hans hjemby. Men altså, sådan er det vel. Jamen, det kan jo også være noget omkring noget bestikkelse og noget andet, der kan spille ind. Ja, jeg ved det ikke. Det er godt tænkes. Han har haft læderen op ad lommen.
Men ellers, Kim, så har jeg jo også set noget. Jeg følger jo lidt med i din karriere fra tid til anden. Så har jeg jo også set noget med, at du skal syd for grænsen og kæmpe. Hvad er det, du tænker på? Jamen, jeg har set, der er noget med, der er en three-way-kamp, du har her mod Big Dymo og Lionheart. Ja, men nu der er du så lidt for hurtig, Nikolaj, for det er faktisk en gammel kamp. Lionheart er jo faktisk død, så, så den er ret sikker på, at den ikke bliver til noget. Er det ikke der, hvor jeg så må sige, ups? Jo, det må du nok ellers sige, fordi og hvad hedder han, Dymo, det var ham, der var i, han har jo været i NXT, der var i, og det hele. Præcis. Og faktisk en stilfæng fyr, for at sige det rent. Men ja, Lionheart, den bliver lidt svær, desværre. Ja, ja. Det er jo... men det er en af de, det er en af de større kampe, jeg har haft over i Skotland, eller det er nok den største kamp, jeg har haft over i Skotland. Og faktisk den eneste gang, jeg har vundet over Lionheart i Skotland, eller så det er aldrig lykkedes mig før. Okay. Ja, men, og så... Lionheart var, hvad skal man sige, han er jo, ja, hvad skal man kalde ham, det, han er vel svaret over i Skotland på, ja, på mig i Danmark, sådan. Altså, han er det store navn derovre, eller hvad skal man sige. Og han har været lidt, jamen altså, han har været ICW champ mange gange, og jamen, altså, alle, der kender, hvad skal man sige, wrestling i UK, ved, hvem Lionheart er. Kan du fortælle os lidt om, på en TNA-impact-kontrakt. Var han det? Jamen altså, ja, det var han faktisk, ja. Hold da. Han havde jo en kamp med Jeff Jarrett, faktisk, over i, Skotland. Det show. Ja, spændende. Så der ved jeg i hvert fald, at han havde selv forventet at få en kontrakt. Ja. Men hvad skete der med ham? Men fik den aldrig. Siden han ikke er her mere, har han været syg? Jamen altså, ja, nej, han tog jo faktisk sit eget liv. Nej. Desværre. Nej, hvor frygteligt. Så det er jo desværre sådan noget, der sker her. Men... Ja, det er jo en trist skæbne for en stor wrestler. Det er jo desværre... Yeah. Det man tror jo tit, de her store wrestler, eller dem, som ser wrestlerne, at de har er næsten uovervindelige og kæmpe, hvad skal man sige, tro på sig selv. Men han havde, så vidt nu, det er sådan, som jeg lige umiddelbart kan huske, jeg mener, hans nabohus, hvor han boede, naboen, der gik ild i deres hus. Ja. Og den kære Adrian, som han hedder, han render faktisk ud midt om natten. Og kan høre, at der jo altså er nogen, der ikke er kommet ud, den, som sidder, ikke kan komme ud på grund af ild og flammer, og forsøger at løbe ind og redde, viser det sig så to børn. Men han kan simpelthen ikke komme til dem. Ej, hvor frygteligt. Frygteligt. Og de mener simpelthen, det er det, der har... ja. Ja. Hvad skal man sige, fucket ham op ind i hovedet. Det kan man jo det. I bund og grund også godt forstå, fordi det må jo være en grusom oplevelse simpelthen. Altså, ja, kunne stå, ikke, det er jo ikke lige det fedeste, vel? Og han har jo nok, hvad skal man sige, måske, jeg ved ikke, hvor godt han har kendt børnene, vel? Men altså, han har jo set dem, når de har været naboer, ikke? Og det må være lidt, ja, det kan jeg godt forstå, det kan tage lidt hårdt. Men altså, de mener, det var det, der ligesom tog, for det kom lidt ud af ingenting. Altså, folk kan godt fornemme, at han ikke har været helt på toppen, og så videre, og så videre. Ja. Ja, men det forstår man jo godt. Det forstår man jo godt, ja. At det kan være svært at komme tilbage fra, men det er jo stadigvæk trist, at han har været så hårdt ramt af det, at han måtte tage sit eget liv. Det er jo simpelthen... Ja, det er jo sådan noget, det kan man ikke rigtig... Nej. Ja. Som sagt, det kom lidt som overrasket for alle, tror jeg. Ja, det kan jeg godt forstå. Han var faktisk ved at blive vinde den der Ultimate Warrior-pris i WWE det år, hvor det skete. Nå, hold da. Så, så der var rigtig mange, der stemte på ham til det, ved jeg. Okay. Så, ja, så var han er også tidligere DBW-champion, så ja. Men det var stort navn, der døde alt for tidligt. Ja, desværre. Men det er jo ikke, Kim, det er også det, vi har jo set, at der er en del af de... Wrestler også, nu der har også været det program, jeg ved ikke om du har set det der hedder Dark Side of the Ring, hvor de også jo, dem har set mange. Hvor de også går bag ved facaden på wrestlerne, hvor man virkelig får et indblik i, at der er rigtig, rigtig mange af dem, der har kæmpet med psykiske problemer af den ene eller den anden art, som virkelig æder dem op.
og får dem til, eller har virkelig nogle problemer, hvor man tænker, hold nu op. Dem er der desværre mange af i wrestling, også bare i Danmark, var jeg lige at sige. Ja. Så det, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Altså, det, jeg plejer at sige, dem, der bliver wrestler, så plejer jeg faktisk at sige lidt for Søren, lidt i en joke, jamen, så skal jeg glæde mig til at finde ud af, hvad han så fejler, ikke? Fordi der er sgu en tid eller anden galt, hvad jeg vil sige. Så det er sgu lidt spøjs. Men ja, den kære lejenart, det var sgu lidt trist. Jeg får stadigvæk en del. Altså, jeg har været rigtig meget på tur med ham i Skotland og England. Og jeg har wrestlet mod ham både i Skotland, England, Tyskland og Danmark. Så vi har... Vi har haft nogle sjove kampe inde, men vi kunne faktisk ikke rigtig lide hinanden i start. Så jeg har bare så skidt ham en god gang til jo indimellem. Vi kom til at respektere hinanden og kunne til sidst rigtig godt sammen. Så det er jo også heldigvis noget, der kan ske. Ja, men det er jo også godt at høre, at det ligesom kan ende på den måde. Ja, helt sikkert. Men Kim, inden det bliver alt for tungt det her, fordi det er jo også, det kunne faktisk være et meget interessant emne faktisk, måske også at kigge på nogen af, man kan sige, bagsiden af wrestling, eller den mørke side af wrestling, og tage nogle af de der triste historier op, fordi det synes jeg også, vi har en pligt til et eller andet sted at tage... Ja, det er der jo desværre nogle stykker af, og jeg kender det efter, altså jeg kender efterhånden en del, desværre allerede er død i en meget ung alder. Det er jo trist, men det er jo sådan noget. Det er jo sådan livet er jo, kan man sige, ikke? Jo, det er det jo. Men jeg synes i hvert fald, det er et emne til et show i fremtiden. Nu har vi jo planlagt nærmest det næste halvårs tid, eller i hvert fald indtil jul. Men det er i hvert fald et af de emner, jeg synes, vi helt sikkert skal tage op i det nye år, hvor vi kan forvente noget af det her. For det er også en af de ting, der er vigtige at få sat noget mere fokus på, hvad det er, at wrestling også gemmer den mørke side af wrestling. Men ellers så... For at komme lidt tilbage til wrestling og sådan noget, så er der jo også CCW, de er også på vej over bæltet og har et show her snart i UK også. Så det bliver jo også spændende at se, hvad det er for noget, hvor der er et par danske wrestlere, der skal over og kæmpe. Ja, det bliver da helt sikkert godt. Det er jo Looking Sharp's, hvad skal man sige, træningsskole, der laver show. LKS Dojo, ikke? Looking Sharp Dojo. Jo. Lige præcis. Hvor man kan se, der er en masse af talenterne derfra, der kommer ud og får afprøvet deres evner inden for wrestling. Ja, og igen, man skal ikke undervurdere, at Scotch Wrestling, det har altså et sindssygt højt niveau. Ja. Den svaghed, der så er i Scotch Wrestling, det er, at de glemmer lidt at få fysikken med i deres, hvad skal man sige, kropsbygning, altså de er tit nogle små gutter, eller de ligner lidt almindelige mennesker, eller hvad skal man kalde det? Der mangler de desværre lige det her med at måske at smide lidt muskler på kroppen. Men altså, talentet, det er der ikke nogen tvivl om. Altså, jeg kan huske, da jeg kom til Skotland, hvor jeg tænkte, holy shit, de er fandme gode over, ikke? Altså, ja, der skal jo noget til at imponere dig, Kim. Det har jeg jo fundet ud af efterhånden. Ja. Du er jo ikke en, der bare falder på halen over hvad som helst. Nej, det sker ikke så tit. Det sker ikke særligt, eller det sker meget, meget sjældent, Kim. Nu skal du heller ikke være så beskeden. Du sætter en høj standard, og det er jo også det gode ved det her, ligesom så meget andet. Men Kim, vi er her jo faktisk for at snakke Extreme Rules, inden at vi tager en total detour et andet sted hen i afkrogen af den kæmpe store wrestling-verden. Og Extreme Rules er jo... egentlig det, man kan kalde et gimmick-show i en eller anden forstand. Fordi det har jo altid en masse forskellige blandede stipulations, hvor de får at tage kampene i en eller anden bestemt retning. Og man kan sige, at det her show, vi skal snakke om lige om lidt, hvor vi kommer til at gennemgå kartet, det har jo også sin charme. Men hvis vi prøver at tage rejsen tilbage i tiden. Hvornår startede Extreme Rules? Hvad skete der noget? Hvad skete der egentlig inden for det her? Man kan sige, at det første show, og nu kommer jeg til at kalde det et pay-per-view, det må I lige klarlytte, og jeg håber ikke, at vi bliver bombarderet i vores indbakke over at, med tilretninger. Det startede helt tilbage i 2009. Og der var det jo nok pay-per-view dengang.
der var det pay-per-view. Det er godt gennem. Det er jo rart med lidt støtte. Men frøene til det her, de blev jo sået allerede tilbage i 2005 i form af et pay-per-view show, der hed One Night Stand. Og hvor, parentes kan man sige, med hardcore rules. Og det er jo nok, Kim, hvis vi skal se lidt på den historie, det er jo nok efter, at WWE købte ECW, at de ligesom har videreført noget af det, som var charmen ved ECW, netop de der hardcore-kampe. Og det ved jeg, Kim, hvordan ser du på det der med den der hardcore? Fordi du har jo sådan lidt et ambivalent forhold til det, i forhold til selve de der hardcore rules og de der forskellige stipulation. Du er jo mere en plain wrestling guy. Jeg ser jo lidt på det sådan, at for eksempel Extreme Rules, der synes jeg, det bliver lidt for meget, at alle kampene er noget med våben. Jeg synes, det bliver for en formel at sidde og se. Altså, jeg kan bedre lide, at der lige har været en almindelig wrestlingkamp inde også, eller du ved, altså, at det er lidt mere blandet. Men igen, det er jo sådan, som det nu engang er, og så er det jo sådan, det er. Ja. Til gengæld var jeg er ret sikker på, at nu snakker du om ECW. Hvis det ikke havde været ECW, så havde jeg ikke set wrestling i dag, fordi altså, jeg var godt nok gået kold i WWE, ja. Der, hvad skal man sige, lige starten af 90'erne, 94-95, der synes jeg godt nok, det var blevet kedeligt. Men så fik jeg videobånd med ECW på, og der må jeg nok indrømme, der fik jeg lige øjnene op for at smadre bruger og slå folk i hovedet med stol og sådan nogle ting der. Det er reddet nok mit wrestling-liv, vil jeg sige. Ja, ja, det var jo heller ikke, altså, man kan sige, det havde jo også den der helt specielle navn, ikke, ECW, Extreme Championship Wrestling. Så det er jo nok ikke for sjov, at det ligesom har været med til at føde nogle af de der helt store hardcore legender i sin tid. Men vi skal jo også se på, jeg har givet dig en lille opgave i forbindelse med det her afsnit, eller episode, undskyld, vi kalder det episode, at vi skulle kigge på en kamp hver især. Og det har vi jo ikke koordineret. Så jeg er jo rigtig spændt på, om vi har valgt den samme kamp. Fordi der har jo, i seneste afsnit, der var der jo en vis form for samhørighed med noget af det, vi snakkede om. Så jeg er jo super, super spændt på, Kim. Hvad for en kamp har du valgt at gå lidt, sige et par ord om i forhold til det her Extreme Rules? Altså, jeg må indrømme, den eneste kamp, lige da du sagde det, jeg kunne huske, der var for Extreme Rules, det var Brock Lesnar mod John Cena. Så den var jeg lige ved at tage. Men så tænkte jeg, jeg må hellere, fordi den tænker, det kunne også godt være, at du tog den anden. Så tænkte jeg må hellere lige gå lidt ned, så jeg vil lige ind og se lidt om, hvad jeg sådan kunne huske, eller gå tilbage og se, om der var noget, jeg kunne huske, jeg havde synes godt om. Og så faldt jeg over, det var i hvert fald ikke lige en, jeg lige havde troet, jeg kunne finde på at vælge en. Men Christian mod Alberto Del Rio. Ladder match. Hvor Edge lige har måttet opgive hans world title. Så det er om the vacant world title, hvor Christian ender med at vinde. Det synes jeg faktisk, det er en rigtig god historie, de får ud af den kamp. Så sådan er det jo nogle gange i wrestling. Noget man ikke lige havde forventet eller regnet med, eller ikke forudse, at det sker, at Edge må opgive karrieren, troede man jo, og så videre, og så videre. Ja, det troede man i hvert fald. Det er der ikke nogen tvivl om. Der var nok ikke nogen, der havde set, at han ville vende tilbage så mange år efter. Nej, og så også efter kampen, ikke, hvor Edge kommer ind og for at give Christian en krammer, og man kan se, at det betyder rigtig meget for begge to, og så videre, og så videre. Og så igen, jeg har aldrig været den store Alberto Del Rio-fan. Nej. Som sagt, så har jeg jo lige mødt om den kamp på en stripbar. Men altså, jeg kan ikke så lige... Jeg kan ikke sådan lige mindes alt for mange kampe med ham, men den her kamp, der går de altså tæt begge to. Der kan jeg godt ligesom, man kan fornemme, synes jeg, at de ligesom har fået chancen for at vise, hvad de kan. Og det er for en world title. Så de giver den gas, og den var så værd lige at hive op af hatten, som man siger. Og det er jo netop det, som også de kan være med til den her type af kampe. Nu har vi faktisk kan afsløre begge to valgt en ladder match, så vi har en forkærlighed for den her type af kampe, når det omhandler Extreme Rules. Men jeg har faktisk valgt... Jeg vil jo sige, en ladder match, der findes
meget bedre kampe, hvis man sætter dem ordentligt sammen og gør dem ordentligt, så kan det faktisk være rigtig gode. Altså, nu havde jeg jo selv en her i Aarhus for ikke så lang tid siden. Ja. Og der får jeg stadigvæk nogen, der skriver til mig, at det er noget af det vildeste, de nogensinde har set. Og jeg synes jo ikke engang, at jeg synes egentlig bare, at vi laver den, hvad skal man sige, en hvad skal man sige, stille og rolig ladder match, hvis de nu findes. Ikke? Altså, det var ikke noget, jeg synes, der var ekstremt vildt, eller noget som helst, men altså, ja, der var mange, der synes, det var noget, de havde set. Ikke? Så det er jo meget gode, at man stadigvæk kan gøre det, trods alt. Jeg tror, de har noget. Jeg tror virkelig, de kan noget, den type af kampe, netop som du siger, det der med, at de kan fange folk, fordi der er så mange muligheder, når du bringer en stige eller en laddermat, eller som en laddermat. Ja, altså, skal man også tænke på, for eksempel, hvis man laver det i Danmark, der er sikkert mange, der har set det før. Det kan godt være, at der er nogen, altså, man bliver jo tit overrasket, at folk, der kommer ind og ser et wrestling show i Danmark, der er jo faktisk ret mange, hvad skal man sige, rigtige wrestling fans. Altså, jeg tror, 50% af tilskuerne har stort set aldrig set noget med wrestling. Altså, de ved måske, hvad wrestling er, så de, eller de har spillet det på en PlayStation eller et eller andet. Men ellers ved de faktisk ikke så meget om det. Altså, når de sådan, du ser det live, at du ved, man bliver kastet ned på en stige, man får en stige i hovedet, altså, så sidder de og tænker, hvad er der galt med de her mennesker? De gør det jo fandme, de gør det lige foran os her, at vi jo slet ikke klar over, at det egentlig var rigtigt på den måde, ikke? Så, jo. Jeg tror godt lige, man kan tage røven lidt på folk en gang imellem. Og det er jo også fedt, at den kan det. At den der netop, at den kan give folk den der helt vilde oplevelse, ikke? Og det der rush og alt muligt andet, og fange folk og have det der helt særlige. Men jeg har også valgt en ladder match, Kim, men en lidt anden en, fordi jeg synes, den har sådan egentlig, at man kan dele den her kamp op i to dele. Og det er jo faktisk fra det aller første pay-per-view fra 2009. Det er kampen mellem Jeff Hardy og Edge, inden han trak sig. Og det er jo en ganske, ganske særlig match, fordi Edge kommer jo ind i den her kamp som champ. Ja. Og han skal faktisk... og det er jo, de kæmper frem og tilbage, og de frem og tilbage, og de forsøger at kravle op ad stigen, og til sidst og så videre, og Edge laver faktisk, det er ikke særlig tit, han har gjort det, han laver faktisk på stigen en sharpshooter, og det er jo ikke særlig tit, man har set Edge lave det, faktisk. Jeg kan faktisk ikke huske, hvornår han ellers, og det er det der med, jeg har prøvet at kigge lidt på, jamen, hvornår kan Extreme Rules få wrestlerne til at lave noget andet, end det, der er deres, kan man sige, trademark, signature moves, og det gør Edge netop her ved at lave en sharpshooter, og det er jo sådan noget, jeg godt kan lide, at de går lidt ud af, kan man sige, lidt ud af den der comfort zone, karakterzone, som deres karakter har, hvor Edge jo er meget kendt for sit spear. Altså, det er jo ligesom det, han altid har gjort. Men det ender jo... Ja, nok lavet hans karriere største spear på Jeff Hardy netop i sådan en TLC-kamp i sin tid, ikke? Så. Jo, det kan man ikke sige. Men er det ikke den kamp, hvor CM Punk kommer ind til sidst, eller hvad? Det er nemlig fuldstændig korrekt, og det er derfor, jeg har valgt den lidt, fordi jeg har jo også lidt et, må jeg indrømme nu, lidt en beef med CM Punk, fordi jeg er godt og grundigt træt af ham, for at sige det lige ud. Men det handler jo også i... Det handler i lige så høj grad også om hans agerende i nutiden. Men der sker jo det, at Jeff Hardy, han vinder den her kamp efter en blodig fight frem og tilbage, og han får bæltet over, og han ligger over i hjørnet, og kan nærmest næsten ikke rejse sig op. Og så kommer CM Punk's musik, og I kan jo næsten allerede høre på mig, lytter, at det er det, man kalder, man går fra varmt vand til godt og grundigt lunken vand, for at sige det lige ud. CM Punk kommer valsen ind med sin briefcase, som han har vundet i WrestleMania 25, og det garanterer ham jo en kamp om titlen. Og det er jo super, super fint. Han kommer ind og giver den her, og refereen, han ringer med klokken, men det, der så gør det særligt her, fordi man skulle jo tro så, CM Punk går ind og laver den verdens kedeligste finisher, der hedder Go to Sleep,
Det, jeg synes, den er virkelig mere end en forstand go to sleep. Røvkedelig, for at sige det lige ud. Men om man tænker, okay, det lukker jo det hele. Jeff Hardy kunne knap nok stå på sin ben. Men af en eller anden årsag, så sparker Jeff Hardy ud af den, og så laver han et roll-up, hvor at en inside cradle, hvor man tror, ej, hvor jeg sad igen, kunne jeg tage mig selv, jeg sidder og håber, okay, tæl nu til tre dommer, lad os nu sørge for, at CM Punk, han misser den her, men det gør han desværre ikke, fordi han får så efter den her inside cradle, får ham samlet op, og så laver han et go to sleep igen, og pinner Jeff Hardy for at få kufferten. Men grunden til også, at den her kamp er jo særlig, det er jo så, fordi det er den første main event, hvor et pay-per-view bliver kaldt Extreme Rules. Men det er også, fordi jeg synes, at man skal kigge lidt på CM Punk. Han er jo bare en, der deler vandene i den grad. Og jeg tror, vi kommer til at kan lave et helt program om CM Punk, egentlig, når der er begyndt at falde lidt ro på alt den ballade, som han også har været med til at starte i AEW. Det gider jeg slet ikke at gå ind i nu, fordi så bliver jeg bare irriteret, hissig og... ja, jeg kan godt høre, at nørden er ved at blive lidt... Han er en lille smule sur og en lille smule irriteret på CM Punk, som jeg synes er en gemen, kedelig og ligegyldig wrestler, hvis du spørger mig. Som wrestlingverden altså, godt kunne have været for. Jeg har aldrig kunne lide CM Punk som wrestler eller som person... Jeg vil så nok skuffe lidt med at sige, at jeg synes, han er stenlig i værdi efter det, han gjorde i AEW. Men altså, det kommer jo igen an på, hvad side vi ser det fra, og det er hvem man hører historierne fra. Jamen, det er det. Ja, det må vi hellere tage på en episode engang. Ja. Det tror jeg faktisk også, fordi det tror jeg faktisk for alvor kunne få sindene i kog på den gode måde. Ja. Ja. Men Kim, lad os nu komme tilbage til det hele handler om. Vi skal snakke om Extreme Rules. Vi har 6 fantastiske kampe på kartet. Kremen er kremen. Og vi to, vi har jo et helt særligt forhold, kan man roligt sige, til i hvert fald en af wrestlerne i den første kamp. Jeg har taget dem i vilkårlig rækkefølge. Og den første kamp, vi skal snakke om i forhold til, hvem vi tror på tager den, det er Ronda Rousey mod SmackDown Champion Liv Morgan. Og den her kamp har jo en lille sjov baggrundshistorie, kan vi vist godt sige, uden jeg siger for meget. Fordi der var jo ved i SummerSlam, der beholdt Liv Morgan jo titlen, men det skete jo på baggrund af en meget, meget speciel afgørelse, hvor dommeren jo... glemte at se, at Liv Morgan faktisk tabbede ud, før at dommeren havde talt til 3. Så vi kan jo sige, at det her, det er jo ligesom en ligesom finalen. Det bør være finalen, fordi nu har vi også set de to kæmpe. Det her, det skal ligesom være finalen og punktummet for det. Og grunden til, at Rousey, hun står... Sådan er det jo tit i wrestling, ikke? Altså, det er jo tit den tredje kamp, man snakker om, ikke? Den, der afgør det, ikke? Ja. Eller den, der skal være slutningen i hvert fald, ikke? Præcis. Og Ronda Rousey, hun gjorde sig fortjent til at være i den her kamp i en fatal 5-way elimination match, hvor hun sjovt nok gik hen og vandt den. Og det var jo den 9. september på SmackDown. Så nu står vi her... Og så tænker vi, hvad for en type af kamp er det jo? Det er jo en Extreme Rules kamp. Og det betyder jo, at alt er tilladt, alt kan lade sig gøre. Og det der jo så er her, fordi Liv Morgan, hende har vi jo, jeg ved ikke om man kan sige et lille horn i siden, vi sidder jo i hvert fald ikke og savler over det. Eller det eneste vi egentlig sidder og gør med hende, det er at blive irriteret over, hvornår hun stopper med at tude. Ja, altså jeg vil sige, jeg savler i hvert fald ikke over hendes wrestling. Nej, men vi kunne nok godt blive enige om, at hun ikke er den grimmeste kvindelige wrestler, der findes. Nej, det vil jeg simpelthen sige. Og man kan godt se, at de i hvert fald WWE, man skulle næsten tro, de havde været inde i hovederne på os, Kim. Der bliver vi jo nødt til at rose os selv lidt med de genialiteter, vi slynger ud omkring wrestlerne. Og det er, at de har forsøgt at gøre Liv Morgan lidt mere
hårdfør. Altså se en lidt mere ekstrem side, kan man vist godt kalde det selv. Ja. Så i en af hendes kampe mod Lacey Evans, der lavede hun jo et en kamikaze-agtig swanton på Lacey Evans uden for ringen, hvor hun lå på et bord. Og hvor hun så bagefter sidder og siger, at og ligesom snakker til kameraet og siger, at hun kan i hvert fald godt være extreme, og nu kan Ronda bare komme an. Men Kim, det er jo dig, der får første skud i den her kamp. Har Liv Morgan nogen chance for at vinde den her? Altså nu så jeg jo, de havde sådan en eller anden lille slåskamp. Jeg kan ikke huske, om det var på Raw eller SmackDown her i løbet af sidste uge, tror jeg. Ja. Hvor blandt andet Liv Morgan slår efter Ronda, hvor du ved. Ja. Og så dukker Ronda sig for ikke at blive slået af den her kendo-stik. Problemet var bare lidt med det her slag, at selvom Ronda Rousey var blevet stående og næsten hoppet op i luften, så havde den kære Liv Morgan aldrig nogensinde ramt det, fordi hun stod så langt over hendes hoved. og så tænkte jeg, nu må det simpelthen stoppe. Altså jeg bliver... Du bliver træt. Jeg tror, jeg bliver små vred faktisk, hvis Liv Morgan vinder en gang til. Så altså, jeg siger helt sikkert Ronda. Ja, og baseret på, at... Hvad baserer du det på? Er det bare alene, at... Ja, men jeg synes bare, hun nu har altså fået alle de chancer, og jeg synes bare, hun bliver ved med at lave en masse fejl i det, hun laver. Altså, det, jeg synes ikke, det er... Det er ikke topniveau værdigt i WWE. Der er så mange, der er bedre end hende. Altså, hun må ned og starte forfra, hvad jeg lige vil sige. Ned og være noget contenter og have noget... nogle andre kampe. Altså, det her, det duer sgu ikke. Jeg synes ikke, det virker, og jeg synes heller ikke, det virker, som om publikum er vild med det. Jeg synes rent faktisk, hun har tabt momentum ved at være champ, i stedet for at få momentum. Og jeg tænker også, at de ligesom må indse det. Det er en tabt sag. Og jeg håber sgu ikke, hun får chancen en anden gang. Altså, nu kan hun ligesom sige, at hun har været world champ, og så kan hun altid lige bruge sin titelkamp her og der og det. Og det er fint nok, synes jeg, men hun skal ikke have en eller anden... Jo, altså, det vundrer mig meget, hvis hun vinder over Ronda tre gange, og så i træk også lige frem. Ja. I den her kamp, Kim, der er vi faktisk enige. Jeg kan heller ikke se det ske, at Liv Morgan, hun vinder den her. Fordi hun har hendes rejse, og jeg kalder det lidt en Rocky Balboa-rejse, hvor at hun kommer som underdoggen og vinder mesterskabsbæltet. Det har faktisk ikke gjort hende til en bedre wrestler, tværtimod. Hun har ikke kunne forstå og udnytte det momentum, det har været at være champ. Hun har ikke kunne fange publikum. Hun er ikke sådan for alvor kommet over med publikum. Tværtimod, hun har været sådan lidt... Det viser, at hun er en op- og midcard wrestler, der ikke har det, man kan sige, championship material reelt set. Jeg synes jo, hun er klar bevis på, at ved, man kan godt sætte folk til at lave nogle wrestling moves. Men det er ligesom, hun ikke rigtig forstår, hvorfor laver jeg musene nu? Hvorfor skal jeg gøre sådan? Ja. Burde jeg gøre det her? Burde jeg, altså, det er ligesom, hun ikke rigtig forstår wrestling, tror jeg. Jeg tror, hun er kæmpe fan. Det tror jeg også, helt sikkert. Men hun er bare ikke, hun har ikke, hvad skal man sige, wrestling forstanden på den måde. Og det skal man have for at blive en top wrestler. Der skal du altså også forstå wrestling. Det synes jeg bare, det virker. For mig virker det som om, at det gør hun simpelthen ikke. Og det er jo ikke alle, der kan det, og det er jo ikke fordi, at jeg sidder og siger, jamen det, hun er et forfærdeligt menneske, eller, åh, det siger jeg bare så slet meget, men altså, jeg bryder måske ikke særlig meget om hende, jeg synes ikke, hun er god. Det må jeg bare blankt indrømme. Nej, altså, jeg er enig med dig, Kim. Det er jeg. Jeg er også træt af at se hende rende rundt, og ikke bidrage med noget til den kvindelige division, altså SmackDown. Generelt set. Altså, hun bringer ikke noget. Hun har fået sin chance. Hun har skudt den raket afsted. Og det, hun har fået sit øjeblik. Ja, så synes jeg, hun har været på alle de store shows. Ikke? Og hun har ikke kunne løfte noget. Nej, og igen, hun har faktisk haft en dårlig kamp næsten hver gang. Ja. Og der er så mange andre, der fortjener at være på, som ikke er det. Så er det bare sådan, så må hun altså ryge lidt ud og ligesom begynde forfra. Hun må ryge i en armbar, og så må hun tabe ud.
Ja, det håber jeg. Det bliver uden tvivl det, der sker. Jeg kunne godt forestille mig, at hun først giver hende en Piper's Pit, og så ryger hun i en armbar efterfølgende. Jeg tror, hun bruger en kendostik til at gøre et eller andet med, har jeg på fornemmelsen. Altså et eller andet submission move med en kendostik. Ja, det kunne også godt være, uden tvivl. Men der er ingen tvivl om, Kim, at det bliver et submission. Fordi der ligesom har været den der, kan man sige, fra kamp nummer to. At Ronda, hun skal have hende i en armbar, hvor det er, hun kommer til at tabe ud. Det er der ikke nogen tvivl. Man kunne håbe, der kom et lille bræk, så der kom pause til lidt morgen. Ja, et godt bræk, hvor at hun bliver hjulpet lidt på vej. Ja. Men Kim, en af de ting, som der også er jo særligt ved den her type af kampe, det er jo, der kan komme noget indblanding udefra. Kunne man forestille sig, at vi nu endelig måske får set Shayna Baszler, at hun kommer ind og blander sig lidt i den her kamp, for ligesom at få Shayna Baszler lidt over i forhold til sin heel-turn, fordi der er Shayna Baszler jo uden tvivl bedst. Ja, men nej, jeg tror det ikke. Jeg synes, de skal bygge den kære Shayna Baszler op igen, og det tror jeg, de er nødt til, hvis hun skal have noget, der ligner noget seriøst. Ja. Altså hvis publikum skal tage en seriøst, så er de nødt til at starte med lidt forfra, og lige vise, hvad hun egentlig kan. Fordi hendes kamp, Liv Morgan, var sgu heller ikke... Nej. Jamen, hun skulle have en kamp mod Rhea Ripley. De to, de kunne virkelig give noget. Jamen altså, igen, Shayna Baszler har jo vist, at hun kan arbejde med folk. Altså, det er jo bare med, altså igen, se hvad der virkede for hende i NXT, og så lave det en lidt, hvad skal man sige, hurtigere version, eller hvad skal man sige. Ja, præcis. Lang tid på det, men give hende 2-3 måneder til at komme ovenpå igen, og så give hende et skud mod, fordi igen, som jeg også siger, at hun er jo ikke den yngste. Nej. De har vel, så. Altså, så hvis det skal ske, mens det stadig kan blive godt, skal det også snart ske. Det synes jeg også, jeg synes, hun fortjener at få det skud, fordi jeg så får sendt Liv Morgan bag i køen for den. Ja, men den også del. Igen, jeg kunne også forestille mig både, hvad skal man sige, Ronda og Shayna Baszler godt kunne tænke sig at lave det her. Ikke? Jo, og de kunne godt, de kunne også godt lave tag team for at give måske Shayna Baszler et bælte, og så gør Ronda Rousey til en rigtig badass. Ja. Så jeg tror ikke, vi er fuldstændig enige om, at der ser vi at Ronda hun stjæler bælte fra Liv Morgan, og vi så på en eller anden måde endelig bliver frigjort for Liv Morgan for en stund i hvert fald, at hun bliver... Det håber jeg. At det, skal vi ikke sige, at det er vores ønske til den her kamp, Kim? Hun er lidt champ, ligesom Junico er det, ikke? Altså, det er ikke noget, man kan bruge til det helt store. Nej, men det er rigtigt. Det er jo det, du måske får mulighed for at sætte et stort to streger under næste år, hvis han altså stadigvæk tør at møde dig. Ja, men jeg tvivler lidt på, at han har den titel lang tid, så det kommer nok ikke til at ske om titlen, men lad os se, ja. Ja, lad os se. Han har jo en kamp her den 5. november mod Carlos igen, og der bliver det spændende at se, hvad der sker. Lige præcis. Nå, Kim. Kamp nummer to, det er også en kvindekamp, og det er Bianca Belair, og hun har jo sine to med. Hun har Oscar og... Alexa Bliss, og så er der Bailey, Damage Control med Io Sky og Dakota Kai. Og det er jo en af vores favoritkampe, for det er jo en ladder match. Det er det, og det er... Er det den første kvinde? Altså, jeg kan lige umiddelbart huske, at jeg har set en kvinde ladder match i WWE før. Det har jeg heller ikke. Ikke hvad jeg lige kan huske. Det kan være, at vi tager fejl, og det kan være, at der er en, der retter os, men vores udgangspunkt er, at det er den første venlige ladder match i WWE. Og den her kamp... Så er det i hvert fald to rigtig gode til din ladder match. Nej, det vil jeg sige. Vi har noget god fysik. Der, hvor jeg kan have en lille smule stadigvæk, det er, hvor meget ring rust har Bailey. Fordi jeg synes, nogle gange, når jeg har set hende her, efter hun er kommet tilbage, jeg kan rigtig godt lide Bailey, og jeg synes, hun er super dygtig. Men det er som om, nogle gange, hun har manglet lidt noget timing i hendes moves, når jeg har set nogle af de kampe, jeg har set med hende. Jamen, så vil jeg faktisk så vente om at sige, så er en ladder match faktisk rigtig god, fordi der skal du ikke have så sindssygt meget timing. Det er mere med at lande store bombs og lande på en stige. Altså, der vil jeg sige, en rigtig, hvad skal man sige, eller en rigtig, jeg ved ikke hvad, en almindelig wrestling kamp kan faktisk godt være lidt sværere
at holde kørende. Altså en lettere mat, så får du lidt pause, fordi du skal også sælge de her lidt større bombs, så der kan du lige ligge og få vejr. Så jeg tror egentlig, det er et godt set at smide min lettere match. Men Kim, kan vi ikke lige prøve, nu har vi snakket lidt, og vi begge to har en forkærlighed for den her type af kampe, ladder matches. Hvad er det, man skal lægge mærke til, når man ser den her kamp lørdag nat? Hvad er det i forhold til bombs og så videre? Hvor er det, de store moves bliver lavet? Og kan du give os lidt insider-viden i forhold til den her type af kampe? Jamen altså, jeg kan jo selvfølgelig, jeg kan jo ikke sige, hvordan de har tænkt sig at gøre det, men jeg kan sige dig, hvordan jeg synes, det skal være. Ikke? Altså, det er jo med at, og igen, bygge op stille og roligt. Altså, man skal jo ikke starte med at lave det største bombe, der er i kampen i starten. Nej. Det er med at holde det nede, du ved, lave nogle små ting med stiger, og bygge det op, få stigerne sat op. Ja. Man skal ikke bare starte med at smide stiger ind i ringen. Altså, man skal ligesom vise, jamen, man kæmper for at få stigen ind, så folk ligesom stille og roligt har noget, og så, du ved, spændingen vil bygge det op, og så skal man forsøge så vidt muligt at ende med et stort hot, hvor folk så også kan poppe, når man skal op og tage det, man nogle gange går op og tager, hvis det er et bælt eller en guitar, som jeg tog i Storsund og Nord i Aarhus. Ikke? Altså, det skal ikke være sådan. Det skal ligesom, men det er tit svært, fordi man... Ja, altså, men det er tit svært, og jeg har selv prøvet det mange gange, hvor man ligesom... Man bliver ligesom... man bliver ligesom tændt lidt mere, når man slår hinanden med nogle ting. Ja. Og så kan man godt en gang med dem glemme, jamen, vi er kun 5 minutter hen i kampen, og vi er allerede der smadret hinanden totalt. Så man skal lige, som jeg sagde også, da jeg snakkede om en kamp i Storsund Nord, ikke? Altså jeg synes ikke, den var så vild, men man kunne bare høre på publikum, at man behøvede ikke at tage den mere end der, hvor vi var. Nej. Og jeg siger faktisk til min modstander i Storsund Nord på et tidspunkt, siger, hvor meget mere vil du fortsætte, så siger han, nej, jeg har det skid, jeg synes, det er pissefedt, lad os lave noget mere. Så siger han, nej, så er det fint, så kører vi lige 5 minutter ekstra, ikke? Ja, men altså, ja, der var jeg allerede der, hvor jeg tænkte, men altså, de har allerede fået det, de ligesom kan æde, ikke? Fordi igen, hvis man laver for meget, jamen, så bliver det så også... vender det ligesom. Og så sidder publikum lige ved siden, nå, nu har vi set ham på en, du ved, en ski i hovedet 4 gange, ikke? Nu er det ikke fedt. Ja, nu er den ligesom... Så man skal lige finde det punkt, hvor folk stadigvæk synes, det er fedt, og hvor de stadigvæk popper på alt det, du laver. Hvis du kan det, jamen, så er en latter med sine fede at lave, ikke? Jo. Men hvad i forhold til men de altså, der vilde bombs? Jeg tror, Bailey har styr på det. Ja. Hvad med i forhold til de der vilde bombs og sådan noget? Hvordan? Altså, det må alligevel kræve noget, når du bliver smækket ned på sådan en stige. Ja, altså, der er ikke så meget, at sige, det går. Okay. Jamen, det er jo en af de ting, hvem der så er bedst til at klare smerten. Ja, men også, altså jeg plejer også at tænke sådan tænker jeg i hvert fald, når jeg har de her kampe, så tænker jeg, jamen der er nogle simple ting, man kan lave, jeg har nogle ting, jeg tænker, jamen dem har jeg ikke, dem kunne jeg tage, du ved, 10 gange i træk, uden det rører mig noget som helst, og så har jeg nogle moves, og tænker, det gider jeg, det er ikke, så jeg skynder mig altid at få lavet de moves, jeg ikke selv gider at tage, fordi så er de ligesom ude af verden, så laver jeg dem i stedet for på min, til dem i storcenter på Fairheart. Altså, jeg har prøvet at blive suplexet på den der stige, der ligger på jorden, ikke? Og der ved, man lander altid oven på et eller andet spids, eller et eller andet, der ved, ikke? Altså, så jeg tænker bare, fuck, det gider jeg ikke i dag. Nej. Så jeg skyndte mig bare på den hurtige verden, så ved jeg ham, der blev suplexet på stigen, ikke? Og så var det ligesom overstået. Jeg tænker, fedt, så kan han næsten høre, hvad han har lyst til resten af kampen. Ja, så skal jeg nok tage den, hvis det skulle være. Ja. Ja, men det er da meget... Det bliver det rigtig spændende at se, fordi det er jo en kamp, hvor jeg siger en af dem, jeg har rigtig høje forventninger til, kvæg min glæde ved den her type af kampe, uden tvivl. Så, men jeg synes, den er jo ikke sådan lige til at forudsige, hvem der vinder den her. Nej, den er faktisk lidt svær, ikke? Jo, fordi der er jo ikke, altså udefra, hvis vi skal kigge på, hvad oddsene siger, så siger oddsene jo, at det er Bel Air, der er favorit i den her kamp. Ikke stor favorit, men hun er favorit over Bailey. Men jeg tror, at vi ser Bailey kravle op og pille det bælte ned. Og jeg synes bare, der ligger noget i det. Vi har jo set der sidst, de havde deres kamp, hvor det var, at Bailey pinder Bel Air. Og det kunne jeg godt forestille mig, var et forvarsel på, hvad der sker. Men jeg ved ikke, hvad tænker du, Kim, på den?
Altså, jeg har det problem, hvis Bailey skulle vinde. Så jeg havde troet på det, hvis hendes kære tag team der ikke havde vundet tag team-titlerne. Fordi igen, jeg har det sådan, jeg tror ikke, at kvinderne får lov til at have en gruppe på tre, der også har alle titlerne, ligesom de gør ved mændene. Nej. Så derfor tænker jeg, at jeg tror ikke, at Bailey vinder. Fordi så det bliver simpelthen for én. Ja. Men kan det ikke køre Bailey lidt ud på et sidespor i forhold til storylines, hvis de ikke giver Bailey noget nu, efter hun er kommet tilbage? Eller tror du, de kører feuden videre, og så tager en kamp en gang til? Jeg tror jo lidt, der er to andre, der kommer tilbage og laver noget af den her kamp. For jeg tror ikke, Oscar Alexa Bliss kommer med i kampen. Nej. Jeg tror ligesom, de er skadet efter... Jeg kan ikke huske, om det var Raw eller SmackDown. Jeg så i hvert fald et eller andet, hvor de fik en masse tæv. Ja, og Oscar kom humpende ind og sådan noget. Så jeg har lidt på fornemmelsen, at dem, der var tag team champs og forlod WWE, men så vidt jeg ved, er kommet tilbage, eller i hvert fald er skrevet under på nye kontrakter, at jeg tror, de kommer ind og hjælper den kære Belair. Selvom at... Jamen, kan du så ikke afsløre, bare lige for vores lytters gode, kan man sige, videns skyld, hvem det er, du så tænker, de to er? Jeg tror, det bliver Sasha Banks og Naomi, der kommer ind og laver, hvad skal man sige... Interference? Der får poppet på det her show om, hvem der kommer ind og udefra, som folk ikke lige regner med. Og jeg tror, det bliver den her kamp. Ja, fordi det har jo, de har jo egentlig indikeret, det er jo et frækt bud, Kim, for de har jo egentlig indikeret, at der har været lidt stille i forhold til Sasha Banks, og hun har slettet WWE fra det, Sasha Banks fra hendes Twitter-profil, og hun kalder sig ved sit navn. Så det kunne jo godt være sådan lidt et røgslør, hun har lagt ud i forhold til, at netop det her sker. Der har også været ekstremt stille omkring Naomi. Lige præcis. Det tror jeg netop betyder, at det bliver sådan. Ja, jamen det kunne det sagtens være. Men jeg er ikke... Der har været flere rygter og bla bla bla, og folk er meget om vandhubis og bla bla bla. Bla. Ja, det tror jeg. Ja, fordi det kan jo godt være, at de ligger det her sådan... Fordi folks fokus er jo et helt andet sted i forhold til, hvad der kan ske på det her show. Og hvem der kan komme ind. Men det synes jeg lige, vi skal vente til lidt senere. Jeg synes, det var et frækt bud. Altså, jeg går stadigvæk med Bailey, så der er en diskrepans mellem os. Første kamp, vi var også lidt for enige i den der Ronda Rousey-Liv Morgan-kamp. Ja, men det vidste vi nok næsten godt på forhånd, ikke? Jo, det vil jeg sige. Det tror jeg, hvis folk har lyttet med til vores tidligere, så kunne de ikke være i tvivl om, hvor vores wrestling-hjerter vil ligge i den kamp. Og så kommer vi til den næste kamp. Det er jo den gode... Rated R Superstar Edge mod Finn Balor fra Judgment Day. Og det her, det bliver jo spændende, for det er en I Quit match. Og der er jo mange, der har haft den der syn på den her kamp, at de kan simpelthen ikke forestille sig, at Edge får sagt I Quit ud af sin mund. Men. Jeg kan godt se, der kan være flere ting i spil her. Jeg kunne godt forestille mig måske, at Beth Phoenix kom tilbage her og røg i kløerne på den gode Rhea Ripley sammen med Dominik, hendes lille lakaj, eller hvad man kan kalde ham, og tvinger Edge til at sige I quit, for at de ikke gør skade på Beth Phoenix. Så mit bud går lige nu, også fordi der har været en sjov bevægelse i forhold til, igen nu snakker vi odds, hvor der er blevet lagt nogle ret store summer på Finn Balor i forhold til den her kamp. Så jeg vil sige, ud fra at nu har vi jo teaset det flere gange, at Judgment Day jo snart skal have en stor sejr, så kan den her være lidt gratis i forhold til at give Edge et nederlag, selvom han jo nok ikke er glad for at tabe. Så jeg går med Finn Balor, og det synes jeg bare, jeg synes storyline ligger op til nu, at i forhold til Dominik er tørnet, nu har Judgment Day også brug for, altså ligesom for noget skubbet, noget vind i sejlene. Og ligesom bliver taget en lille smule mere seriøst. Men jeg ved ikke, hvad er dine tanker på den her kamp, Kim? Jamen, jeg er stort set enig. Altså, jeg havde det også sådan med, at jeg troede, det var et eller andet med
ja, du ved, Ray eller Beth Phoenix, du ved, der sker et eller andet backstage, og de siger til Ed, du ved, du er nødt til at, du ved, de op, eller vi, du ved, ja, smadrer med, du ved, Beth Phoenix ligger i et eller andet, Real Ripley Hart ind i et eller andet, eller du ved, sådan er den stil, den er jeg også set. Så der er vi stort set enige, og så håber jeg, på guds skyld for Justin Day og den kære Finn Balor, at han får lov til at få en sejr her, fordi igen, hvis den der gruppe, og jeg synes, de kører dem rigtig godt lige for tiden, jeg synes, hvis de skal have momentum og ved med at have det, og igen, jeg synes altså, det er godt, at de kører med den kære Dominik og Rhea Ripley. Ja, det synes jeg også. Så skal de altså vinde den her kamp. Ja, det bliver de nødt til. Altså, for ellers så synes jeg, den del af det, så kan de lige så godt pakke Judgment Day sammen. Ja, så begynder det at blive sådan lidt, lige ved næsten, ikke? Men vi kan ikke tage den, du ved, super seriøs. Og igen, hvis der er en gruppe, så skal det jo være, at den skal virke farlig af truen, ellers dur det bare. Nej. Ja, og det bliver det. Det er sådan en eller anden three-man-band-gruppe, der, du ved. Ja. Det er med gode til en skid. Nej, så går de bare og ser lidt farlige ud, og har lidt farligt musik, og render rundt i sort tøj, uden egentlig at være skræmmende i den forstand. Ja, lige præcis. En lille ting, Kim. Ja, nu prøver jeg lige at kaste en bold op. Der har jo været lidt teaset, at Finn Balor, han har haft lidt i forhold til min gode ven, eller hvad man kan kalde mit lille idol, AJ Styles. Der har jo været sådan lidt, at han gerne vil have AJ Styles til at blive en del af Judgment Day. Kunne vi se, at AJ Styles bliver indblandet i det her i forhold til måske at hjælpe Edge, eller at det er ham, der ligesom tvinger Edge til at give op ved at tøne på Edge? Kunne vi se? Jeg tror det ikke. Jeg tror AJ Styles får hans to tidligere kompagnoner tilbage, og de kommer til at fyre med Judgment Day fremover. Ja. Jeg tror, det er det, de vil kunne. Ja, fordi de har brug for noget nyt der. Ja, de gode Good Brothers. Ja, lige præcis. Ja, Drew Gallows. Og som lige har haft deres sidste kamp i Impact. Ja, og de er fri af kontrakten nu, faktisk. Ja, der er så vist lige et problem, at den kære med Carl Anderson, han har vist en eller anden japansk titel, som han lige skal af med, men jeg ved ikke helt lige, hvordan han var ledet. Jeg tror, det er den han venter på lige at skal aflevere et eller andet sted. Ja, men de var jeg også ret, gode, jeg de to. Jeg er ret på, at de kommer tilbage i hvert fald. De var også gode, de to, synes jeg. Ja, jeg ved sgu ikke, hvor gode jeg synes, de er, men de er solide, ja. Jeg kan godt lide Carl Anderson, jeg bruger mig ikke om Gallows. Nej. Jeg synes bare, han virker. Det er sådan lidt det samme, han laver. Men igen, det er tag team, og det er fint nok. Altså. Ja, jeg synes, vi har bare brug for noget mere energi ind i det her tag team, og hvis Judgment Day ligesom skal have nogen at feud med, så kunne det her være et rigtig godt bud. Ja, så kan de jo også køre lidt på den gamle historie, at de alle sammen har været i Bullet Club samtidig, så vidt jeg ved. Ja, præcis. Så Anderson og Finn Balor var to af dem, der startede Bullet Club op i sin tid. Ikke? Så hvis man har dem på hver deres side, så er der nok mange af de der nørdefans, der vil kunne synes, det var sjovt. Jamen, det, jeg vil ikke klage, Kim. Jeg vil på ingen måde klage. Men lad os gå med det. Der er i hvert fald mange muligheder. Men hvis den her kamp skal give mening, så er det en sejr til Finn Balor. Og helt sikkert kommer der nogen indblanding på den ene eller den anden måde, for at få Edge til at se så god ud som muligt. Ja, men det er jo fair nok. Altså, igen, når man har legendestatus, så skal man ikke, bare jobbe ud til højre og venstre. Altså, det synes jeg er fint nok. Men man skal ikke være bange for at tage, hvis der er en, der har brug for... Nej. Og ligesom at følge den hjælp. Så ja. Og så har vi jo den næste kamp. Det er jo en taberen fra Clash at the Castle, Drew McIntyre, hvor der var mange jo, der forventede, han tog bæltet med hjem mod Karrion Kross med Scarlett. Hende glæder jeg mig jo allerede til at se igen, må jeg sige. Hun er jo en fryd for et hver år, ikke? Og de har jo en strap match. Og det bliver rigtig, rigtig interessant, det her. Men igen, i mine øjne, så er der jo en, der er kæmpe stor favorit. Jeg går med Karrion Kross her. Altså, jeg kan simpelthen ikke se andre udgang i den her kamp i forhold til det, der har været bygget op med de angreb, Karrion Kross har lavet, flaskekastet...
og puttet Drew til at få ham til at simpelthen besvime med i en cross jacket. Altså det her, det skal ligesom være Karrion Kross' moment til at blive, kan man sige, løftet op til at kunne blive en trussel mod Roman Reigns på sigt. Jamen igen, vi er ude i samme situation lidt som med Finn Balor, ikke? Ja. Altså hvis han skal ikke tage seriøst, så er han næsten nødt til at vinde. Præcis. Fordi hvis han bare får tævet nu, jamen så er han jo ikke op på, hvad skal man sige, topniveau. Nej. Og det er det, den her kamp skal være med til at understrege, det er, at Karrion Kross, han er en top guy, han er en contender til Roman Reigns, og det kan kun ske ved, at han kommer til at se rigtig god ud mod Drew McIntyre. Ja, og så vil jeg mene, at Drew, han vinder så meget, hvad skal man sige, på de Raw-shows, der er og sådan noget. Han kan sagtens tåle at tage ben, og han kan altid få en sejr tilbage, når Kross måske har nået det lidt op og på vej lidt ned igen. Jo, præcis. Så ja, ja. Men ser du her, at der kunne komme, fordi der er ikke nogen tvivl om, den her type af kamp, den bliver rigtig interessant, og strap-matchen, der kommer vi til at se nogle pisk med lædersnoren, og frem og tilbage, og hvordan det bliver udnyttet. Det er en af de kampe, jeg siger, der er svære at lave, fordi igen, du har ikke ret meget at arbejde med, du kan sådan set kun lave det samme. Ja. Så den er jeg spændt på at se, hvordan de får noget spændende ud af. Det er jeg også. Ja. Men ja. Men der, vi kommer jo nok til at se nogle chokes, og også, fordi det plejer de at ende ud i de her strap matches, det er nogle chokes, og det der med, hvor de står og trækker lidt frem og tilbage i rebet, yeah. Du ser lidt tovtrækning. Der er ikke så mange ting, man kan lave, så jeg er lidt, ja, det er lidt sjovt, de har valgt netop sådan en kamp. Fordi, ja, sådan to store gutter, jeg kunne nok godt have fundet noget, jeg synes, der passede lidt bedre til dem, men altså, ja. Men det de må have en eller anden plan, tror jeg, med, at det skal være sådan en strap match. Ja, og det kunne jo godt ende ud med, at der er en af dem, der bryder ud af den her. Ja, det kunne det også sagtens. Men altså, må ikke... nu ved jeg, det kiggede lidt, men den kære Charlotte lavede jo en eller anden... skulle forsøge at lave en fireboard, ja. Som ikke rigtig lykkes. Jeg tror også, hun jeg får tænker, en rolle. Det kunne komme i spil her måske, så de ligesom får vist, at hvis det er noget, de gerne vil have, at de kan, så skal den jo ligesom opvise, at den kan lykkes på et eller andet tidspunkt. Præcis. Fordi lige nu der er de jo egentlig bare vist, at det kan de ikke finde ud af. Ja, ja. Altså hun kommer helt sikkert til at spille en betydende rolle i den her kamp, og hun kommer, kommer uden tvivl til at blande sig. Altså det giver bedst mening i forhold til ligesom at få Drew til at se godt ud, men også at kunne sige, jamen... og have den der tvivl, kan Karrion Kross egentlig slå Drew one-on-one, så de har en kamp mere. Ja. Lidt ala den måde, man byggede Cody Rhodes op på også, hvor man så brugte Seth Rollins i stedet for. Men, tror nu vil jeg bare lige gøre dig opmærksom på, nu vi har haft 4 kampe, du sagde, der var 6, ikke? Jo. Og du har egentlig haft det hele til at vinde i alle kampe. Ja, men jeg er jo... Væk, du fortsætter sådan, fordi det kommer ikke til at ske, at alle hele vinder. Jeg ved det godt, men det tror jeg kommer til at ændre sig lidt nu. Okay. Ved de sidste 2 har jeg lidt på fornemmelsen. Tror du, Kim, for lige at vende tilbage til den sidste ting, kunne vi se noget indblanding i den her kamp ud over Scarlett? Jeg tror det ikke. Nej, det har jeg også meget svært ved at se, at der skulle komme noget. Men skal vi så ikke bare springe videre til kamp nummer 5 og se, om vi ikke snart kan få nogle faces til at vinde, eller i hvert fald blive et bud på en vinder af kampene. Og den her, det er jo en helt særlig kamp, som du også jo må kende lidt mere til end mig. Jeg er jo ikke en MMA kind of guy. Og der har vi jo fået en special referee i form af Daniel Cormier, som jo er tidligere champ. Kan du fortælle lidt om ham? DC, som man kalder ham. Han er jo kommentator lige nu på USC. Ja. Shows, noget, eller stævner, eller hvad man kalder det. Og kæmpe, kæmpe wrestling-fan. Han nævner jo stort set WWE på samtlige USC-shows, der er. Okay. Omkring, så han er kæmpe wrestling. Han har jo faktisk også været, jeg ved, hvor han har været kommentator, og var han i hvert fald til prøve på et tidspunkt for at blive kommentator dengang, at WWE fik den der nye kontrakt med Fox. Ja. Der var han, jeg tror, de valgte den kære, ham, hvad hedder han, fodbold. Pat McAfee.
Ja, ellers havde det været DC, der fik det job, og jeg er ret sikker okay. på. Så fik han det så i UFC i stedet for, så han græder jo nok heller ikke. Men altså. Nej, det er jo, men det kan jo være, at vi stadigvæk kommer til at se ham på sigt i WWE. Og en sjov lille fun fact i forhold til kampen. Man tænker jo, hvis idé var det egentlig at hive ham ind som special referee? Og det var faktisk Seth Rollins, der rakte ud til ham for at få ham med ind som special referee. Jamen, sådan som jeg har forstået det, er han jo kæmpe Seth Rollins fan. Ja. Ja. Det kan man jo også godt forstå. Men. Ja, det kan man jo sige så meget til. Men Kim, hvem er dit bud på en vinder af den her kamp? Ja, yeah, men igen, så tror jeg sgu, jeg tror Bro, han tager den, fordi han har virkelig også brug for en sejr nu. Ja, det, og det, jeg synes, han har haft det rigtig, rigtig længe. Altså. Og han har brug for en stor og igen, han har sejr. Han vælger selv, hvad for en slags kamp det skal være, og så videre, og så videre. Så hvis han taber den her, altså, så er han jo altså, så er han næsten begravet sig selv, synes jeg. Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Men jeg er meget spændt på, hvordan de bygger den op, den her. Fordi der er jo helt klart... Altså, ja, jeg har jo hørt, at... jeg ved ikke, om det bare er fans, eller hvad det er, men der er rigtig mange, der siger, at Brock Lesnar jo skal møde DC i Saudi-Arabien næste gang. Okay. Så det kunne jo være, men jeg kan ikke rigtig se, hvordan det passer ind i den kamp. Så jeg håber ikke lige, at Brock Lesnar kommer rende ind og gør et eller andet ondsvagt. Eller sådan noget. Jeg håber, de får lov til at køre kampen. Og ja. Så, jamen, det kunne være fedt, hvis de lavede et eller andet. Fordi igen, som da Jeff Jarrett var dommer, var det ikke i sommerslaget. Jo. Så der så vi jo stort set ikke noget til ham i kampen. Altså, jeg synes jo, når der er en special guest referee inden, skal han være involveret på en eller anden måde i, hvad skal man sige, slutningen af kampen. Ja, det skal han uden tvivl. Det skal bruges på en anden måde, end det gjorde sidst. Det var der, hvor jeg synes, de fejlede. Det var også det, vi snakkede om. Der fejlede det virkelig. At have Jeff Jarrett med. For det gav ikke rigtig nogen mening at have ham. Nej, men så blev Jeff Jarrett jo fyret, det var lang tid efter, så der var jo nok en eller anden grund til, at de gad at gøre alt for meget. Men så forstod jeg bare ikke, hvorfor de så tog ham med. Nej. Men ja. Det gav ikke lige... Men altså, DC, han ved, hvad wrestling går ud på. Jeg tror ikke sådan, han har prøvet at lave wrestling, men han kan i hvert fald lave takedowns og kast. Ja. Så det kunne være fedt, hvis han måske lige tog ved en af dem, altså. Eller Shamrock gjorde ved Hitman i WrestleMania 13 mod Stone Cold, ikke? Altså sådan, at man lige får et pop, eller får lige lov til at få en smags på hver år. Man kan rent faktisk godt noget ham her, ikke? Jo, og det kunne måske godt være... DC har jo været en af de mest dominerende light heavyweight UFC-kæmper, der har været, jo. Så altså, han er jo ikke en, man lige skal tage alt for lidt. Nej. Han ligner ikke sådan en farlig UFC-kæmper. Nej, det synes jeg ikke, han gør. Jeg tror egentlig, han er en flink dyr. I virkeligheden, men han er ret skrab. Ja, men det der godt jo kunne komme fra DC, så, som vi kommer til at kalde ham nu, det er jo, det kunne være efter selve kampen, hvor Seth angriber ham, eller et eller andet, når, som vi begge to forventer, at Bro, som jeg er vild med ham, han bliver aldrig min kop te, Matt Riddle, at han har taget sejren, og Seth Rollins siger, at han har kostet ham, eller et eller andet, så han laver et move på ham der. Så er det ikke, det kunne være det mest sandsynlige udfald i forhold til den her type? Altså, at det først kommer efter selve kampen er slut? Jeg håber. Jeg ved ikke helt, hvad de har tænkt sig. Men igen, det er jo det gode, så er du ikke, der kan overraske en også. Ja, jamen, men igen, bare de bruger ham til et eller andet. Ja, så vi ikke sidder med den der flade fornemmelse, som ved Jeff Jarrett. Men det kunne der jo være lige præcis, hvor man bare sidder og venter på, at der skal ske et eller andet, men der aldrig sker en skid. Så bliver det sådan ligesom... Det blev lidt en kold spand vand i hovedet, den kamp. Men der er jo ikke så meget mere, Kim, så at snakke om den her. Nu skal vi jo videre til en kamp, som jeg på en eller anden måde tror kunne blive kartets bedste. Den har i hvert fald alle implikationerne til at blive det. Det er The Brawling Brutes mod Imperium i en Donnybrook match. Og så sidder I lyttere nok og tænker... Hvad er det her? Og det er jo egentlig et andet navn for en no holds bar match. Det vil sige, anything goes. Altså, der er kun én måde... Det, jeg bare kalder en hardcore kamp, hvor alt er tilladt. Præcis.
Men der er en lille sjov ting i forhold til det her Donnybrook. Det er jo, det har jo en vis forbindelse til den gode Seamus. I forhold til, det er jo noget med, i forhold til Irland, hvor han kommer fra, at det har det. Og det er jo det, hvor vi helt sikkert kommer til at se den, som Seamus har brugt et par gange efter hånden. Nu ved jeg ikke, om jeg udtaler det korrekt, men en shillelagh, den der meget sjove form for stok, sådan en meget tynd træpind med en stor knold ude for inden, hvor han kommer til at banke den. Var det ikke sådan en Fitzfindley også med? Lige præcis. Det er der ingen tvivl om. En god Fitzfindley også har brugt den her. Det kan vi slet ikke være i tvivl om, at han også har gjort. Og det er jo, det har jo været en kamp, der har været undervejs et stykke tid, for de har jo fightet på kryds og tværs de her to fraktioner. Imperium på den ene side med Günther Ludwig Kaiser og Giovanni Vinci mod Seamus, Butch og Rich Holland. Og det her, det kunne blive en virkelig blodig, hård kamp, hvor vi uden tvivl kommer til at se en masse segmenter igen mellem Seamus og Günther. Eller Günther. Jeg har bare... det, jeg ikke kan lide ved den her kamp, det er, at det er en six-man tag, og jeg har det sådan, hvis der ikke er regler. Jeg ved med, at de kører med tag. Ikke? Altså, jeg har det bare sådan, der er ingen regler i kampen, I behøver ikke at gøre det. Nej. Og hvis de gør det, så har jeg allerede mistet lidt interessen i kampen, fordi det synes jeg også er ringe. Men, når der ingen regler er, for fanden, så behøver jeg ikke gå og tage hinanden ind og ud. Altså, det kunne være fedt, hvis de bare gav den gas. Ja, ja, de alle bare strøg gang, på hinanden, at det blev en lang kort, ja, de så får den delt op. Flosset over det hele, ja. Ud mellem publikum, og du ved, bare spredt ud over en stor panik over det hele. Ikke? Og ja, ud over hele arenaen. Det kunne være fedt. Det kunne være men det er jeg lidt bange på, at de ikke gør. Det var rigtig fedt, hvis den simpelthen startede, Kim. At det, der kunne være helt optimalt, det var, hvis de tog den og simpelthen startede den ude bagved. Ikke, hvor de simpelthen flyver på hinanden, og så rykker den stille og roligt ind i ringen. Ja. Ja, ja. Og så ligesom... Kom ud forskellige steder i arenaen. Ja, ja, præcis. At de får den delt op og kommer ind, og det så ligesom kulminerer ind i ringen. Ja. Og giver publikum det. Og det bliver jo nok et eller andet, at det skal kulminere. Og jeg kommer med et våget bud. Det er, at Seamus, han pinder Günther. Og får det, som han ikke fik fra Clash at the Castle, en sejr. Fordi det er jo ikke mange gange, at den gode Günther, han er blevet pinnet i WWE. Det er faktisk kun to gange, den gode mand er blevet pinnet. Så det er jo ikke, det vil jo give Seamus et kæmpe boost, og ligesom få løftet ham op til at blive, give ham et sidste run i forhold til en eller anden titel. Jeg kan komme på tre gange, bare lige ved at tænke mig om, at Günther er blevet pinnet. Men i, også i WWE? Så han blev pinnet, da han var med på Survivor Series. Oh, ja. Som det allerførste. Og så er han blevet pinnet af ham der, hvad er den hedder? Ilian. Ja. Og så er han i hvert fald også blevet pinnet af Braun Breaker. Det er han. Det er rigtigt. De to har pinnet ham. Ja. Men det er så nok bare i singles matches, jeg tænker på. Så. Men, så er det færdigt. Men det... Det bliver, jeg vil sige, jeg går med The Brawling Brutes. Jeg synes, det ligger lidt til dem at tage den her, selvom oddsene, de jo ligger og gør Imperium til en lille, kan man sige, favorit i den her. Hvad, Kim, hvad er din forventning til den her kamp? Ja, det er sgu sådan lidt splittet, den her kamp. Jeg tror, jeg går modsat dig. Ja. Og går med Imperium netop, fordi jeg kender alle tre, og ja, det vil jeg synes vil være fedt, hvis de vandt. Men hvad skulle argumentet rent storyline-mæssigt være for, at Imperium skulle tage kampen? At jeg godt kan lide alle tre, ja. Okay. jeg har ikke bedre end det. Nej, men jeg tror, min vinkel er også lidt i forhold til, jeg synes for ligesom at få, kan man sige, den tredje kamp i... De her fraktioner. Ja, men det er du ret i. Så giver det bedst mening, at The Brawling Brutes vinder den. Og dermed også får bygget op til en final battle mellem Seamus og Günther.
Ja, men jeg tror, jeg er i hvert fald ret sikker på, at det ikke er Gunther, der bliver pinden. Det tror jeg ikke på. Okay, spændende. Nej, jeg tænker bare, efter det, der skete sidst, så kunne det godt være, ligesom, at for at give den noget troværdighed, endnu en kamp mellem Sheamus og Gunther, det er netop, at Sheamus han, banker ham ned med en shillelagh, og så pinder ham for 1, 2, 3. Men ja. lad os se, hvad den bringer med. Der er i hvert fald lidt uenighed, og det bliver spændende at se. Som du siger, kampen kan blive en lidt tavlig omgang, men den kan også blive rigtig interessant, hvis de netop udnytter hele arenaen. Det er jo en af de ting, AEW nogle gange, når de har lavet den her type af kampe, faktisk har været rigtig gode til. Det er at komme ud blandt publikum og bruge hele arenaen. De virker i hvert fald ikke som om, de er bange for, at der er nogen, der vil ikke sagen imod dem for ting og sager. Nej, det kan man ikke sige. De har så en masse andre problemer at slås med. Ja! Bare en lille smule. Det, og så har vi vist det er wrestlerne, så for os selv. Det er ikke tilskuerne i hvert fald. Nej. Det, så er wrestlerne helt. De behøver slet ikke tilskuernes hjælp til at problemerne den vej rundt, hvis der er noget der. Men et sidste punkt, Kim. Nu er vi jo egentlig gået kartet igennem. Men et sidste punkt, det er jo, og du har allerede været lidt inde på det. Det er overraskelse. Ja. Det er, jeg har nok nævnt det, jeg tror, der bliver overraskelse. Jeg tænker, at der kunne komme en kanin i spil her. Fordi den har jo været lidt, det har jo summet efterhånden, har de bygget op til, at der er noget med en white rabbit, og der har været den ene reference efter den anden til den gode Bray Wyatt. Ja. Og han kunne sagtens dukke op her, eller kunne man også forestille sig, at den gode Sheik, når vi har Crown Jewel, har hævet nok store dollarsedler frem til at sige, vi vil godt lige have, at I venter med at poppe ham, så han kommer ned i Saudi-Arabien. Den vinkel er der nogen, der har sagt og snakket om. Jeg tænker bare, at hvis det ligesom skal have den rigtige effekt, når de skyder den, kan man sige, overraskelse afsted, så skal det jo være til et show på amerikansk grund. Ja, det vil jeg også sige. Det tror jeg ikke, at de skyder af i Saudi-Arabien. Nej, men det var jo nogen, der havde den rent økonomiske tilgang til det. Jeg tror heller ikke på den del af det. Jeg tror netop, at vi kommer til at se ham, og vi kunne meget vel komme til at se ham til det her show. Jeg har bare svært ved at se, hvor det er, de vil skyde Bray Wyatt ind. Ja, for der er ikke rigtig nogen, der kan fornyde, hvad det egentlig er, han... Nej. At lave, eller hvad det går ud på. Men om det er overhovedet der ham, det er jo heller ikke 100% sikkert. Det er bare det, alle tror. Jeg vil sige det sådan, Kim, de har presset sig selv op i et hjørne, og de vil miste rigtig, rigtig meget, hvis de ikke har fået skrevet under med Bray Wyatt, og har en kontrakt med ham. Fordi alle vil have det ham, alle forventer det ham. Og hvis det ikke er ham, så kommer det til at give dem en masse bad will. Jeg synes, det kunne være fedt, hvis de bare havde en wrestler, der kom ud som en hvid kanin. Ja, det kunne være meget sjovt. Eller Goblin Cooker og dansede lidt, og så gik ud igen, og så sagde de, tak for det. Jamen, præcis. Du kunne godt lave den... Du kunne godt lave den... Bray Wyatt komme ud og dræbe kaninen. Ja, man kunne godt se noget sjovt der, ikke? At netop for, hvis de skulle lave lidt komisk, og han netop kommer ud og bare banker den der kanin. Og ligesom siger, I'm not the white rabbit. Altså han på en eller anden måde. Men tror du ikke Bray Wyatt kommer til at være, når han de ligesom bringer ham i spil, kommer til at være en del af en fraktion? Og han måske har sine to gode venner med, Eric Rowan og den gode Braun Strowman. Jamen hvor er Redbeard, Eric Rowan, hvor han er. Jamen, han har været lidt ved AEW, men det var kun lige et kort øjeblik, og så har han ligesom været væk. Det kunne være sådan nogle små indie shows. Ja. Ja, jo, altså. Igen, jeg synes ikke, han er nogen super wrestler, men altså jo, altså det ville jo passe godt, hvis han kunne have hans tremandsgruppe, nu hvor Luke Harper ikke er der mere, ikke? Jo.
Men jeg tænker også bare, at de bliver bare nødt til snart at bringe ham i spil, for de kan ikke blive ved med at trække den der med den white rabbit meget længere. Altså, det kommer an på, det virker som om nogen synes, at det er helt fedt. Altså, jeg må indrømme, jeg tror ikke, jeg havde opdaget det, hvis det ikke var, fordi der var en masse andre, der skrev om det. Jeg lægger slet ikke mærke til. Nej, men det ved jeg godt. Det kunne nærmest gå med et skilt, hvor der sidder Bray Wyatt kommer næste uge, det vil jeg måske have opdaget. Så vil du sige, nå, okay. Ja. Så vil du ikke blive mere mærke i det. Ja. Nej, men jeg tror ikke, det bliver Extreme Rules. Jeg tror, at de gør det så lige, og du ved måske, at bygge det lidt op, som folk tror det, men ja, jeg tror ikke, det bliver her. Nej, jeg har også min tvivl om, at han kommer i spil nu, selvom der er rigtig mange, der gerne vil have ham i spil nu. Og det er nok mere folks ønske om, at han kommer i spil nu, mere end at det giver reelt set mening. Fordi jeg tror helt sikkert, at hvis han kommer, så skal han bygges op til noget WrestleMania. Fordi han er sådan en... Ja, altså, jeg håber i hvert fald, at de har noget planlagt i en masse med ham, eller hvad skal man sige, planlagt det godt ud i fremtiden, fordi jeg synes, det var det, der skete lidt sidst, det var, at det ligesom blev tør. Ja. Det gik for hurtigt med ham, og til sidst kunne de ikke rigtig finde ud af, hvad skal vi egentlig gøre med ham, ikke? Fordi vi har bygget ham lidt ud op, som om han er helt uovervindelig og kan tåle alle tæv. Altså, det er altid farligt at gøre, ikke? Det må man sige. Det er uden tvivl farligt at gøre. Ja, altså, det burde de jo kende lidt for Undertaker, ikke? Altså, han var jo ved det, da han var fremme i starten, ikke? Altså, det er bare sådan, det duer, ikke? Altså, folk skal kunne tage nogle tæv, ikke? Altså. Præcis. Uden tvivl. Eller duer det ikke i wrestling. Nej, men det kommer det ikke til at gøre. Det er en gyserfilm eller sådan noget. Ja, præcis. Så kan man lidt bedre gøre det, men ikke til en wrestling-kamp. Det bliver sgu for... Der er for mange, der skal begraves, hvis de kun skal tage tæv af. Ja, det er det. Han skal virke. Jo, der er lidt for mange midcarder, der så skal stå for skud til at starte med. Lige præcis. Men Kim, det er jo, og vi kan jo også allerede afsløre nu, at vi i vores analyse af selve showet, der kommer vi til at have en gæst, og det er jo nærmest en, der kan gå hen og blive en ven af podcasten, men vi kommer ikke til at helt afsløre navnet endnu. Men I kan nok godt regne ud, hvem det er. Og wrestleren og nørden, vi siger tak for nu, og vi ønsker jer alle sammen et rigtig, rigtig godt Premier Live event. Og husk nu at gå ind og følg os på diverse podcastudbydere på Podimo, på Apple Podcast, Pocket Cast, Spotify og Google Podcast. Der har vi brug for jeres hjælp. Husk at dele vores episode, når vi laver et opslag her senere i dag, fredag. Så om ikke andet, rigtig god weekend til jer alle sammen, og vi snakkes meget snart ved igen, Kim. Og, det gør vi. Og rigtig godt show, og tak for god ro og orden. Vi var enige, uenige, men sådan er det. Og det var alt for wrestleren og nørden for nu. Vi snakkes ved.